aktivere energisystemet via tanker og føre det ind energetisk. Godt. Så er der mest spændende til dem af jer, der arbejder med healing, eller som er erfarne med at meditere, hvor traditionelle læger selvfølgelig undrer sig lidt over, hvad er det her for nogle hvide pletter, der indfinder sig i blodplasmaet. Og så er det, når man beder folk om at meditere, så finder vi ind i oprigtig kærlighed. Så er vi virkelig i væren, så giver vi slip på alle tankerne, der fylder dagligt, og sidder bare i glæden og nærmest svæver, og kan næsten se sig selv som Buddha. Tilnærmelsesvis den tilstand. Når man er i den, så får vi et billede, der ser sådan her ud. Og det er altså kortvarig dyb meditation, som man beder Marina om at prøve at sætte sig i, uden en af erfaring med meditation. Hun kalder det glædesprøven. Og den her skinnende substans, den tiltager, da hun tager endnu en prøve, efter hun har siddet i den her tilstand længere. Og så sker der det interessante, at de røde blodlemmer, de antager nu en hjerteform. Det er også lidt spændende, ikke? Det er lidt svært at se, at den ikke så tydelig. Men det er i hvert fald det, hun stusser over. En afrundet hjertelignende form. Det er også den prøve, da den får lov at stå på skærmen sammen med de andre, der tilbliver længst i den her tilstand. Men samtidig er det også den, der trækker alle de andre prøver med sig. Også kærlighedsprøven indfinder sig i at se sådan ud, når den mikroskoperes få minutter efter. Så det kan man sige cementerer lidt af kærlighedsenergi. Ja, det er den største af alle. Og hvad er de her pletter så? Ja, hun vælger at kalde prøven Divine Mother. Det vil sige lyset udenfra. Universets lys. Det er vi alle sammen er forbundet. Det mægtigste af alt, ikke? Kærlighedsenergi. Ja, det er rent faktisk det, man kan se. Men det kan man ikke rigtig forklare folk, der er traditionelt orienteret. Naturligt nok. Og ingen skal klandres for det. Men det er meget sjovt at have med lige til sådan et helhedsbillede af.